Hej, det her det er mit normale liv. Det ser ikke ud så meget, men mit liv det er, jeg har en mor og en far, en bror og en bil, og så til sidst en lille bitte, sød, rar kæledyr. Mine venner, de heller ikke så meget. De bor for sig selv og rimelig tæt på mig. De bor faktisk lige der. Det er min ven, eller en af dem, og så er der hende, og den seje fyr her, og endnu en fyr. Men godt nok har jeg en tatovering, og er lidt sådan mærkelig, men det her det er mit liv.